Alexander skriver, hvor meget skal cigaretter sættes op med? Ja, de bliver efter den finanslovsaftale, vi har lavet, sat op til 55 kroner og så til 60 kroner om et år eller to. Men vi så gerne, at det fortsatte. Vi ved, at prisen er så afgørende for, hvor mange der starter med at ryge. Og det er nødt til at foregå gradvist for at imødegå grænsehandel og for at se, hvordan det virker. Men principielt vil vi gerne have en pakke cigaretter, der kostede det samme som i vores nabolande, altså op i nærheden af 90 kroner.